Vi har lavet en luksusoplevelse for børn. En kreativ og sanselig luksusoplevelse, hvor de kan stresse af med klassisk musik, og hvor vi selv har strammet os rigtig, rigtig meget an for at lave det til en ultimativ, afstressende og behagelig luksusoplevelse for børnene. Jo, det hele startede med, at jeg så en undersøgelse med børn, hvor det er steget eksplosivt. Det antal af børn, som bliver indlagt med stresssymptomer på de danske hospitaler. Og noget af det, vi kan som symfoniorkester, det er netop at give folk et åndehul med det rigtige repertoire selvfølgelig. Et meget afslappende repertoire har vi valgt. Og man kan tage på sanserejse, og man kan slappe af, og man kan også bare lukke øjnene og lave en indre film. Og tage en pause i sin hverdag, for eksempel med sine forældre eller med sin klasselærer. I den her omgang, der vil jeg gerne have, at børnene får det ud af det, at man kan stresse af med klassisk musik, og at man kan bruge det i sin dagligdag. Man kan have en CD med afslappende klassisk musik, og så kan man bruge den til at slappe af med og tage sig selv et åndehul. Klassisk musik kan bruges til mange andre ting, men det er en af vores forser. Det er, at den kan bringe folk afsted på rejser mentalt. Vi har haft en speciallæge i børnepsykiatri på, som hedder Gideon Slotnik. Og han sagde, at det allerbedste, der kan ske for jer, hvis I vil have børn til at stresse af, det er, at de falder i søvn. Så det skal I se som noget positivt. Og det må man sige, der er både lærere og børn, der ligger og snorker sig til sidst. Og det gør de ikke alle sammen, men det er der nogle af dem, der gør. Og det er også noget, de har lov til herinde. Vi har afprøvet alle mulige forskellige opstillinger. Der har også været en masse på tegnebordet. Blandt andet startede vi med, at orkestret skulle være inde i midten, og børnene skulle omfavne orkestret, men vi valgte at lave det anderledes. Det lyder som perler på en snor, når man hører det. Det er en ret fantastisk oplevelse. Det lyder faktisk bedre, end når man selv sidder i orkestret. Man får en endnu større total oplevelse af det. Jeg synes, det er gået godt. Jeg synes, de virker glade, og de, på trods af, at der sker en masse omkring lysdesign og video, og der er en masse interaktivitet med, at børnene også selv tegner, og det kommer op på lærredet, så er det musikken, de nævner, og det beviser, at det virker. At hvis vi som orkester tør spille en birolle, tør trække os lidt ud og lade nogle af de andre kunstformer, og det, at vi har en dialog med publikum, lad det medvirke sammen med os i et samspil, og så arbejde med nogle af de ting, vi kan. Vi kan sådan noget som timing og dynamik. Så supplerer det vores kvaliteter, og så bliver vores kvaliteter forstærket. Og så får vi i virkeligheden en hovedrolle